Nej, du skal ikke rejse dig op. Ned igen. Sådan der. Perfekt. Hey, hvad så? Velkommen til en ny video. Jeg er tilbage med noget mere GTA. Og i dag, der bliver lidt anderledes end mine andre GTA-videoer, fordi vi spiller ikke online i dag. Vi spiller singleplayer, men vi skal ikke klare historien eller noget af det der spændende, fordi det har jeg gjort. I dag skal vi bare modde. Det vil sige, at vi skal modificere spillet og snyde. Og det gør man ikke i online, fordi det er snyd jo. Så vi er offline i dag, og vi skal lige spawne nogle ting, fordi det er faktisk første gang, jeg modificerer spillet, eller modder, som man bare siger. Og så kan jeg finde et hvilket som helst køretøj. Problemet er, at der står kun navne. Jeg kender ikke navnene på alle de her køretøjer. For eksempel vil jeg gerne finde et fly, men de har også nogle mærkelige navne. En Phantom sådan her. Okay, det er en lastbil, det er ikke noget fly. Den flyver ikke særlig langt sådan en. Jeg er lige nødt til at finde den. En mower, er det en græsslåmaskine? Det er det, sådan en vidste jeg faktisk ikke, der var i spillet. Okay, lad os slå noget græs. Slå græs. Så slår vi ham der i stedet for. Wow, okay, sorry. Det var ikke meningen. Sidespor, jeg finder lige et fly. Ej, jeg tror vi er det rigtige sted nu. Så en Luxor. Der var en, ja okay, det spawnede ikke helt rigtigt. Og jeg siger også bare navnet fuldstændig tåbeligt. Nå, jeg sender den lige et andet sted, hvor det giver bedre mening. Måske her. En Luxor, eller jeg ved ikke, hvordan man siger. Sådan der, her er den. Jeg skal lige have den der menu væk. Sådan der. Det er meget normalt at sådan se et fly midt på åben gade. Det skal nok gå. Hvordan letter vi til gengæld? Vi har ikke rigtig noget sted, vi kan gøre det. Jeg skal nok finde en løsning. Lige igennem den der lygtepæl, ja. Når man kigger herindefra, så ligner det faktisk bare, at vi kører i en stor bil. Så drejer vi her. Den drejer ikke så godt til gengæld. Wow. Bak lige. Okay, så er det bare let. Det skulle ikke være noget problem. Igennem bilerne. Wow, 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 wow. Wow. Ah, jeg når ikke at få fart på, jo før der rammer biler ind i mig. Det lykkedes. Sådan. Yes. Fedt. Op med landingsstillet. Whoop. Okay, så skal vi bare ud til lufthavnen. Hvor er lufthavnen til gengæld? Jeg er lige nødt til at finde den på kortet. Den er... Ja, prøv at se, jeg har ikke åbnet hele kortet op, fordi jeg har startet forfra på historien, så har man ikke åbnet det op. Nå, men det er rigtig smart. Vi flyver bare herhen af. Wow! Woo! Jeg kan godt lide det her. Jeg er næsten lige nødt til at prøve at lande, bare for at se, om det kan lade sig gøre. Det kan nok godt. Det er ikke super svært at lande i det her, tror jeg. Selvom det er 100 år siden, jeg nogensinde har fløjet. Og dog, jeg har faktisk fløjet et lille bitte fly online, men det er sådan... Jeg er mere bare for at styrte det ned igen. Den her gang, så går vi ikke efter styrt. Vi gør sådan her. Det er ikke en særlig god vinkel at komme ind på. Men det går nok. Grunden til, at det ryster, det er på grund af, at jeg ikke er sådan særlig god til min karakter. Ham jeg styrer ikke særlig god til at flyve. Så der er turbulens for ham af en eller anden grund. Brems lige. Vi går bare ud i stedet for sådan der. Wow! Ja. Meget professionel landing, ikke? Det synes jeg altså, det var rigtig flot. Til gengæld er politiet efter os nu, og det betyder lige, at vi skal ind og gøre os udødelige. Kan jeg nå det egentlig? Invincible, hvor er det henne? Der. Bum. Okay, sådan der. Nu er vi udødelige. Jeg kan også gøre sådan, så vi løber hurtigere, så løber man sådan her. Det ser rimelig dumt ud. Få alle våben. Nu har vi alle våben i hele spillet. Hvad skal vi starte med at bruge? Sådan der. Jeg tror, vi kan gøre lidt bedre endnu ved faktisk at tage eksplosiv ammunition, så alle vores skud, de er bomber. Stærkt. Så er også lige flyet over. Helikopter. Wow. Det er jo mere ødelæggelse, end jeg normalt plejer at lave i GTA. Men det er da også meget godt, ikke? Plaf. Sådan. Jeg vil ikke komme i nærheden af mig, hvis jeg var jer. Hvis I kommer nærmere, så skyder jeg. Okay, så de hørte, hvad jeg sagde til gengæld. Men jeg skyder alligevel. Sorry, jeg kunne ikke lade være. Ej, helikopter. Boom. Så det her, det er sådan set bare at skyde ting. Det er ikke særlig specielt. Jeg tænker, vi skal bruge nogle køretøjer, fordi jeg kan spawne alle køretøjer i hele spillet. I hvert fald dem i singleplayer-versionen. Så vi finder lige et sjovt køretøj. En tow truck. Sådan der. Jeg ved ikke lige, hvorfor vi kører i den. Jeg skal bare lige se, om man kan trække den der politibil egentlig. Og jeg skal også lige finde ud af, hvordan man bruger den bag. Okay, jeg tror, jeg har styr på det. Godt nok. Så bakker vi ind i den her. Okay, så er vi den på. Det virker rent faktisk. Ja, lille politimand. Oh nej, politiet er efter mig. Uanset hvor jeg kører hen, så følger de efter. Jeg ved hvorfor. Lige nu, der gør jeg jo faktisk bare politiets arbejde, fordi de behøver ikke engang køre deres bil for at følge efter mig. Den gør det hele af sig selv. Er det ikke smart? De burde betale mig løn eller noget. Jeg kan godt lide. Hey, der er et fly. Hvad laver flyet her? Nå nej, det er en lufthavn. Det giver god mening. Farvel. Okay, vi gik også i stykker. Det var ikke så godt. Nå, vi lever stadig til gengæld.
Boom. Jeg har kigget rundt i noget tid, ikke? Og man kan bare se den blodpøl, der står under mig, fordi de bliver ved med at skyde mig. Men til gengæld fandt jeg den her. Boom. En bulldozer. Og jeg skal faktisk lige huske at gøre den udødelig. Sådan der. Det ville ikke være så godt, hvis vi gik i stykker. Den her. Ej, hvad laver du? Så trækker han mig ud. Ej nej, lad lige være med det der, mester. Skal lige gå væk. Lige bare lige lidt. Sådan, han flyver nærmest ind. Den her, den må da kunne ødelægge nogle ting, tænker jeg. Det er en bulldozer trods alt. Lad os lige starte herovre. Kan man forresten... Ja, okay, så den kan gå op og ned stærkt. Så har vi alt, hvad vi skal bruge. Boom, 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 boom. Åh, den er OP. Skal lige... Nej, nej, du skal ikke. Du skal lige vende på hovedmester. Det kan du godt lige gøre for min skyld. Det er vi lige nødt til at få fikset det her. Okay, herindefra kan man nærmest ikke se noget. Boom. Sådan der, perfekt. Godt nok, så kan du lære det. Ja, den vender bare normalt igen. Lad os lige tage noget andet så. Er der ikke en... Vi har faktisk kun 4 stjerner efter os. Det er ikke så godt. Så bliver den op på 5. Det vil bare gå amok. Ej, kan I komme ind i den der faktisk? Det kunne være fedt. Hvis I lige gider at komme ind i min lille redskab her. Han ligger deroppe. Og spræller. Det ligner sådan en fisk, der er kommet på land. Nej, du skal ikke rejse dig op. Ned igen. Sådan der. Perfekt. Jeg vil rigtig gerne ud af den der, det kan jeg godt forstå. Men det kommer han ikke. Eller hvad? Skal vi lige prøve at bremse hårdt? Ned. Jeg er lige nødt til at gå ud, fordi vi skal have 5 stjerner efter. Okay, det fik vi rent faktisk der. Det gik hurtigt. Så ind igen. Nu kommer der alt det politi, der overhovedet kan komme. Desværre kommer der ikke nogen tanks. Det er sådan lidt ærgerligt. Men der er en helikopter, man kan skyde. Sådan. Wow. Der er bare politibiler over det hele. Høj fart der. Man kan styre tiden, det er ret smart. Frem til dag. Det er jo sindssygt. Ej, så kører den også oven på bilen endda. Okay. Helikopter kunne du væk, ikke? Hov. Stod du der? Det var da ikke meningen. Det var lige der, hvor jeg skulle køre nemlig. Ej, så kommer der en til at stå i vejen der. Ej, men det er da ikke særlig klogt af jer. Se, det var ikke særlig smart. Det var ikke min skyld. Jeg kører bare lige ud jo. Se, nu kører de ind foran igen. Hvor dum kan man være? Altså, jeg overholder reglerne her. Det er jer, der bryder loven. Eller noget. Ej, okay, det er vist mig. Det er som om, de bare beder om det. Kører hele tiden ind foran mig. Så får du lov at vende på hovedet. Så gør man sådan her. Det gør ikke særlig meget, det der. Hov, der stod en person. Hov, der stod en anden person. Ej, dum sted at stå. Det vil jeg ikke anbefale. Og der stod du. Der så jeg slet ikke. Ej, prøv at se. Nu giver jeg dem der altid i verden til at gå væk. Jeg kører langsomt imod jer. I kan godt flygte. Ej, I nåede det. Det var flot. Så kører vi bare videre. Farvel. Ja, prøv at høre, hvornår indser I, der er ikke noget at gøre, jeg er udødelig, jeg bruger mods, okay? Der er ikke nogen grund til at kæmpe imod, jeg hygger mig bare. Hvis nu jeg slæber den her bil, og skubber den ind nogle betjente, så er det jo faktisk den, der kører betjentene over, og ikke mig. Er vi enige? Skal lige finde nogle betjente, jeg kan skubbe den ind i. Der er nogle fine betjente, der kan blive lige ramt af en bil. Åh, ej, det var ærgerligt, ej, hvor ærgerligt for jer. Åh, du kører bare ind i mig. Det er meget frisk gjort. Tænker, han har en chance. Jeg skal lige prøve et andet køretøj også, fordi der er masser af ting, man kan lege med. Jeg ved for eksempel, at der er en dump. Det er den der. Ja, der har vi den. Den her kan I måske genkende fra BeamNG Drive. Det er bare i GTA nu. Jeg ved ikke, om den her måske er en lille smule mindre. Den ser lidt mindre ud, men den er stadig... Den er i hvert fald rimelig grande. Lad os lige se, hvad den kan. Ja, det er jo ikke noget problem. Kør bare igennem alt. Wow, jeg gad ikke sidde i den bil der. Uheldigt for dem. Ah, det var et dumt sted at køre ind lige i hjulet, her betjent. Han kører. Det er ham, der kører lige nu. Wow, det var lige en sving om. Det var da pænt af dig. De der helikopter, de larmer. Nu er der en mindre. Og to mindre. Nej, jeg kan ikke ramme. Kom nu. Lige ramme. Sådan. To mindre helikopter. Nej. Hvad laver han? Han har taget min bulldozer. Hvorfor det? Det gør en betjent, der ikke de har der politibiler, de kan køre i stedet for. Så er det bare dumpertrucken mod bulldozeren. Bulldozer.
versus dumper truck. Den her, den kan ikke rigtig, den har ikke så mange kræfter, som jeg lige troede. Og han gik også ud af bulldozeren, det var måske smart nok. Der væltede han. Kan man bakke over dem her? Ja, det kan man godt. Ah, tror jeg ikke, der er mange overlevende der. Hvorfor synes jeg egentlig, det her det er underholdende? Jeg får ikke rigtig noget ud af det andet end at afstresse på en eller anden måde ved at ødelægge ting. Det siger jeg nogle gange, det kan jeg godt lide. Men hvem kan ikke det? Lige sådan, så blev helikopteren også helt afstresset. Nu laver de en eller anden formation ude på landingsbanen med bulldozeren. Jeg ved ikke, hvad de får ud af det. Nå, men jeg tænker, vi tager den her videre i byen. Altså bogstaveligt talt, vi tager ud i byen blandt de civile, så de også kan få lov til at opleve dumpertruckens frede. Jeg er lidt spændt på, om vi kan komme igennem porten til gengæld. Jeg har lidt på fornemmelsen, at det kan vi ikke. Ham der, lufthavnsarbejderen, han flygter. Ej, okay, det kunne vi ikke. Hvad gør vi så? Jo, jeg har en plan. Kan man egentlig ikke bare køre hen? Wow, let's go. Og hvis der er lukket af herover, så er ikke så trist, fordi så teleporterer vi bare. Det kan man jo trods alt godt gøre. Er der lukket af? Ja, selvfølgelig er der lukket af. Med mindre man kan køre igennem hegnet. Kan man det? Nej, der er også beton. Det kan man ikke. Vi teleporterer herop. Boom. Ja, ja, okay. Vi har ikke lige gjort det endnu, men bare vent. Teleporterer om 3, 2, 1. Go! Sådan. Så er vi i byen. Så mangler vi bare nogle mennesker, der vil lege med os. Jeg tror ikke, der er nogen, der gider lege med os faktisk. Jo, der kommer nogle legekammerater herover. Vil du være min ven? Ha? Tror ikke, han vil være min ven. Det vil også være meget for langt. Her måske. Er der en ven? Er du min ven? Sig du min ven, eller jeg kører dig over? Nå nej, det er for sent. Jeg har kørt dig over. Nu sidder jeg fast på en varevogn. Det er ikke så godt, det her. Bakker lige i stedet for. Okay. Kan jeg komme ud herfra? Ja. Yeah. Ned med mig. Jeg løber lige her. Ej, prøv at se den. Prøv at se bagpå. Utroligt, når overhovedet kan køre efter det der, der er sket med den. Let's go! Der var nogle politimænd. Åh, det gjorde en på ham der. En bus. Vi skal lige prøve at se, om vi kan tage en hel bus. Hvis den lige gider at lade være med at køre. En lastbil i stedet for. Kom nu, bus. Kom tilbage. Den er sluppet væk. Så prøver vi en lastbil i stedet for. Okay, kan den rent faktisk? Den kan godt tippe en lastbil over. Ej, hvor vildt egentlig. Men det er også kun lige med ned og næb. Helt på hovedet med dig. Kom nu. Lad være med at dytte af mig. Det var ikke særlig pænt gjort. Der kommer en bus imod os nu. Kan vi nå den? Den her gang. Kom nu. Sådan. Op med dig. Der er heldigvis kun én passager i, kan man se. Eller to måske. Det var en meget godt manøvret af dig til gengæld. Så lavede den lige en kæmpe uvending. Og så tippes der. Jeg tror, at det her det er nok sjovt for i dag. Tak fordi I så med på den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Husk, hvis I vil mere GTA. Måske endda med nogle mods. Jeg kan jo downloade flere mods, hvis det er. Så smid like på videoen, så kommer der noget mere. Og ellers, så må I have en rigtig god dag. Håber, vi ses i næste video. Hej hej.